Den udfordring, som mange virksomheder får, når de skal til at etablere sig, det er, at de ikke tjener penge nok. Og det lyder måske meget flot, at man har startet 5 forskellige forretningsområder, eller 10 forskellige forretningsområder. Men sandheden var, at i NetGuide, dem der tjente mindst, ja, det var de 3 direktører, os som havde startet det. Og sagen var, at i de første 2 år, der kørte vi for kun lidt mere, end vi havde fået i SU. Og så gav vi faktisk alle vores medarbejdere højere løn, end vi selv fik. Og det var specielt grotesk, fordi at vi selvfølgelig var dem, der arbejdede mest. Vi arbejdede i de første 2 år 90 timer om ugen. Vi arbejdede rigtig hårdt, men ikke rigtig tjente nogen penge. Vi har aldrig haft underskud. Vi har aldrig tjent penge heller rigtigt. Fordi at vores priser var for lave, og vores indtjening var for lave. Og det er tit det, man ser med virksomheder i de her tidlige stadier, at de ikke er blevet dygtige nok til at være købmænd. Da vi startede ud, der tænkte vi jo, jamen hvis vi kan hyre folk til 100 kroner i timen, det er en udmærket studieløn, hvis man har et spændende studiejob. Eller 150 kroner i timen. Så er det jo fint, hvis vi lejer folk ud for 200 kroner i timen eller 300 kroner i timen. Så tjener vi jo det dobbelte, tænkte vi. Og det gik lang tid, inden vi indså, at det slet ikke var nok. Så det er jo en forretning med alle de omkostninger, der er til at formidle det her. Og når først man har sat en lav pris, ja, så inden man kommer videre til kunderne og får overtalt dem til at sætte priserne op, der kan gå lang tid. Man har vendet dem til de her lave priser, man har tilbudt fra starten. Og rigtig mange startup virksomheder slås med det. Priserne er simpelthen for lave. En anden ting er, at der er utrolig mange omkostninger i starten. Alting skal etableres. Der skal købes skrivebord. Når man skal etablere sig, og det skal fungere ordentligt, så nytter det ikke længere at sidde i kælderlokalet. Nu skal der købes ordentlige kontorstole. De er dyre, man kan ikke sidde på taburetter længere, som man lige har taget med derhjemmefra, eller sin gamle konfirmationskøre, hvad hedder den, kontorstol. Og alle de investeringer, der skal til for at bygge tingene op, ja, det er noget, der koster penge.